De fleste af jer, I kender hende nok bedst fra DR's tv-serie Rejseholdet, men nu har hun altså kastet sig over musikken. Charlotte Fick, velkommen. Tak. Hvorfor er du nu blevet sådan en, som går og laver musik? Jamen, jeg tror altid, jeg har lavet musik. Jeg har altid elsket at spille guitar og spille klaver og gå med sange i mit hoved, men jeg har været et sted, hvor jeg har haft lyst til at prøve at tage det alvorligt. Og høre, hvordan lyder det, hvis jeg udfolder det, skriver akkorderne ned, får nogen til at spille det, får nogen til at indspille det, mixe det. Hvor langt kan jeg drive det? Hvornår har jeg brug for hjælp, og hvad kan jeg selv klare? Ja, for en ting er vel, at man måske går med den her ting for sig selv og dyrker det og sådan noget, men det der med så også at få lyst til at vise det for andre, altså hvad var det, der gjorde, at du tænkte, nu må de godt kigge med? Jamen det er fordi, at folk har synes, at det var fint nok, at det holdt, og jeg har fået den ros, der skulle til, at jeg turer. Men det har været meget procesorienteret. Jeg har ikke vidst med det samme, da jeg gik i gang, at jeg ville udgive det. Men jeg synes, at det også var lidt pivset ikke at gøre det. Så det har jeg altså valgt. Og det er kun digitalt, for det er 4 numre. Så de ligger på iTunes og Spotify og alle de andre steder. Mm. Så det er ligesom der, du startede. Ja. Men du skal lige prøve at se, fordi vi var med ude i jeres øvelokale for nylig, og lige få lov at smuge optage lidt, hvordan det lyder, når dig og drengene er i gang. Jeg vil altså lige skynde mig undskylde både over for dig og over for seerne, at den lydkvalitet, der var på det her indslag, det er altså ikke den fineste, som vi kan præstere her i DR, men der gik altså noget galt den dag, hvor at mikrofonen lige skulle sættes til. Så undskyld for det, Charlotte. Men det, man jo til gengæld også godt kan se, det er, at der er jo lys i øjnene. Du synes jo, det er sjovt, det her? Ja, jeg synes, det er skide sjovt. Det er det, der driver værket. Ja. Det er det helt klart. Men er det grænseoverskridende alligevel at sidde her inde i fjernsynet og se, hvordan det ser ud? Nej, jeg synes, at det ser fint ud. Jamen, det gør det da. Men det der netop med at vise det frem, ikke? Det skal selvfølgelig høres. Altså, man skal selvfølgelig ikke lytte på den måde. Altså, det vi gjorde den dag, det var at tage gitaren med og se, kan vi godt lave det, hvis det er mig, der spiller guitar. Det var en øver, I var med til, ikke? Nemlig. Ja. Men hvordan har folk omkring dig så reageret på, at du nu har kastet dig over musikken og faktisk tager det alvorligt? Ja, altså, hvad skal jeg sige, de nære, altså dem jeg kender, bakker mig jo 100% op i det, men tiden vil jo vise, om det er det værd, altså om der er nogen, der vil ud og, altså min drøm er selvfølgelig at komme ud og spille med de her ting, og jeg sidder og skriver derhjemme hver dag i øjeblikket, fordi at jeg vil godt videre med det, jeg vil også gerne optage noget mere materiale, ikke? Mm. Så der er tændt en ild, og den skal have lov at brænde videre? Ja. Men er det så slut med skuespillet? Er det så alvorligt, så nu skal du det her 100%? Nej, det er det slet ikke. Men jeg lever jo som freelancer, og jeg har mine perioder, hvor jeg har travlt, og perioder, hvor jeg slet ikke har noget. Og når jeg ikke har noget, så vil jeg gerne kunne sætte noget i spil. Og jeg har også gerne vil altså tage lederskab i noget. Jeg vil gerne have lov at beslutte. Altså, i mit fag, der udfylder jeg jo en ramme. Der er en rolle, der er et skuespil og en scene, og den udfylder jeg. Her har jeg prøvet at vende det om og sige, nu er det mig, der sætter rammerne, det er mig, der skaber materialet og får nogle andre til at være med til at fylde det ud. Så jeg har prøvet at vende den lidt om. For er det en god balance at få lov at tage med på den måde? Jamen, det er jo noget med også at modne sig og gå hen og gerne vil beslutte nogle ting. Nogle i min alder går ud og skriver en bog, nogle bliver filminstruktører. Jeg har valgt at tage mig alvorligt i det der musik, fordi at det er så stor en lidenskab, og jeg elsker det så meget. Og det giver mig også en glæde. Nå, vildt sejt. Men hvad synes du har lært så af at tage det alvorligt, det her med, at man faktisk har en drøm, og nu skal man lige prøve at se, hvad den kan bære? Jamen altså, jeg har i hvert fald fundet ud af, at en drøm, hvis du skal have opfyldt din drøm, så er du nødt til at definere og sige den højt til dig selv, hvad er det, den går ud på. Ellers er du da i hvert fald stensikker på, at du ikke får den opfyldt, ikke? Og når du har sagt det til dig selv, så kan det jo godt være, at du kan inden for en eller anden ramme lave et mål og sige, det kan da godt være, at du kan komme derhen. Det kan da godt være, at hvis du ved, hvad dit mål er, at der så også er nogle delmål, som slet ikke er så uopnåelige. At du pludselig kan definere, hvem skal jeg ringe til?
hvem skal jeg i kontakt med, hvad skal jeg selv yde, hvad koster det for at nå derhen, så det ikke bliver noget udefinerbart, jeg drømmer om, at jeg er et eller andet. Men at prøve at tage det alvorligt. Og jeg har jo oplevet, at bare det, at man har sagt det højt til sig selv, og det, at man har defineret, hvad det er, gør, at der kommer en verden til en, som man slet ikke har ringet til, som man slet ikke har bedt om, men som kommer med en eller anden form for bevægelse, der puffer en i den retning og giver gaver til det, man gerne vil. De her mærkelige sammenfald. Men dem har jeg haft rigtig mange af, og det er også derfor, at jeg synes, det er skide sjovt. Ja. Jamen, jeg kan godt genkende det, fordi der sker jo faktisk nogle gange noget magisk det her, men når man siger noget højt, man faktisk har lyst til, ikke også? Altså, man forpligter sig til det, og der er lige pludselig også hjælp, som kommer til. Ja, vi sidder og snakker om det derude. Tror I på det der, når man har sagt det højt, så kommer verden til en? Og det er alle enige om. Ja, fordi der spredes ringe i vandet. Det er svært at definere, hvornår bliver det. Men du har jo en særlig opmærksomhed på de ting, der interesserer dig. Det er det, du taler om, og det fanger verden. Og så kommer det altså tilbage som sådan en positiv energi. Der er jo nogen, der har skrevet bøger og kalder det visualisering. Jeg ved ikke, hvad man kalder det, men det virker i hvert fald. Jeg har ikke læst det, men jeg har i hvert fald haft rigtig mange oplevelser af, at der er kommet gaver til mig. Sådan, og nu gør du det. Sådan, det er så sejt. Så jeg vil bare ønske dig alt muligt held og lykke med det.